Vi er på vej til Frankrig. Og lige nu der har vi været med grænsen. Grænsehandel. Vi har lige fået noget at spise. Det var lækkert. Så nu skal vi køre i 3-4 timers tid eller sådan noget. Og så laver vi lige en switcheroo. Smil! Fem minutter over ti, og vi er på en resteplads et sted i Tyskland, jeg ved ikke hvor. Ja, Mellemtyskland måske. Og bilen er pænt proppet. Så nu skal vi i gang med natkørsel. Ja, nu skal vi i gang i natkørsel, og Rasmus og jeg skal se Avatar. Slash sove. Sove. Nu kører de andre, så vi må hellere smutte ned. Den er halv to. Om natten. Ja. Og vi er i Luxembourg på en resteplads. Og drengene har lige set Avatar. Lige har hun sovet, som jeg predicted. Ja. Og nu har vi lige været inde og tis, og Lars har købt brød til morgenmad. Om en halv time eller sådan noget er vi i Frankrig. Nu skal vi sove. Og nu skal vi sove. Så mor hun kører. Vi ses i morgen, når det er lyst. Ja. Bye bye. Lars og jeg derinde og får kaffe. Drengene er lige ved at vågne i bilen. Lidt spændende, hvornår de kommer ud. Og så skal vi til at have morgenmad. Vi købte sådan noget toastbrød. Så nu venter vi bare på, at de kommer, så vi skal have noget mad. Klokken den er 11. Og der er 33 grader. Og hvor er vi henne der? Frankrig! På en eller anden rejse. Ja. Fordi Kasper har det dårligt. Ja. Så vi holder lige pause. Vi er søvn. Og så får vi lige noget luft. Selvom det er meget, meget varm luft. Men det blæser. Men det blæser, så det er godt. Nu har far allerede smidt trøjen. Man kan næsten ikke høre noget for de her dyr. Det er et insekt. Men jeg ved ikke, hvor det er. Kan I godt høre det? Og du sidder bare lige herinde og strikker. Jeg strikker lidt, ja. Nu må jeg hellere komme ud til jer. Ja. Klokken er 2, og vi kan først tjekke ind klokken 17. Og lige nu holder de siesta, så vi kan ikke rigtig gøre noget, og det er mega varmt. Men der er palmer og alt muligt. Jeg ved ikke lige, jeg sidder midt i en busk. Er Roan en person? Vi har skrevet med en, der hedder Roan. Roan, det er en computer. Men vi går ind på campingpladsen mellem alle de her mobile homes. Jeg glæder mig bare til, vi skal ned på stranden og bade. Ja. Så nu skal vi til vandet og køle sig. Så trænger vi alle til. Jeg skal brække mig. Okay, jeg skal brække sig. Vi har lige været nede og bade ved stranden. Den ligger sådan noget 800 meter den vej. Og nu er klokken endelig 17. Så nu kan vi forhåbentlig få vores hytte ting mobile home, så vi kan komme ind og få taget et bad, fordi jeg er bare sand og salt over det hele. Senere så skal vi udforske den her campingplads lidt for at se, om der er nogle handlemuligheder. Vi skal handle ind til noget frokost i morgen, og vi skal have handlet ind til noget aftensmad. Og det er pisse fucking varmt nede på stranden, så jeg tror planen er, at vi køber en parasol og så en ged. Altså et baddyr. Nu er vi heldigvis der, hvor vi måske ikke får nøglen, og det er lige der er åben. Vi må se. Vi har fået vores husnøgle nu. Vores bolig. Så nu er jeg på vej for hen for en bil. Og så kan vi hen og se hytten. Magic Transition.
Vi har lige bestilt pizza, og nu venter vi på, at vi får dem. Vi har købt noget vand og nogle øl. Så skal vi hjem. Vi skal spise. Vi har lavet en fucking skid. Klokken er 10, og vi er på vej i seng. De andre er gået i seng. Og som I kan høre, så er der mega meget fest. Men jeg tror godt, vi kan sove alligevel, fordi vi er virkelig trætte. Ja, vi har kørt hele natten. Vi har kørt siden i går klokken 1. Så nu bliver det godt at komme ind i seng. Så tager vi til Agde i morgen. I Hyper U og i Decathlon. Godnat, så godt. Vi er lige stået op hernede i Sydfrankrig. Klokken er 9.30 eller sådan noget. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad planen er. Jeg tror, vi skal ind og købe nogle speedos til drengene, så de kan komme i poolen, som ligger lige herovre. Og så tror jeg, at vi skal ind og kigge på telte. Jeg ved ikke helt hvorfor, men vi skal ind og kigge på telte. Så skal vi i Huber U, som er sådan, det er sådan lidt en form for Bilka herovre. Jeg har lige været inde i Decathlon. De havde ikke nogen speedos. Nej, de havde kun en blå. De så lidt kedelige ud. De havde en bikinitop, men vi går lige over i, der ligger sådan en sportsbutik lige der. Som vi går over i for at tjekke, om de har det derovre også. Hvis ikke de har bikini og det, så tror jeg, vi går herind igen. Så må vi nøjes. Kasper har fået en dartskive i fødselsgave. Den så meget sej ud, så han ville gerne have den. Ja. Vi skal over 2.000 meter. Kig på nogle pink, orange og gule speedos. Ja. Træk med bad og kaste ud bad i spildbilen. Og vi kan solvare og spare numser. Ja, mand. Så skal vi have gennemsigtige speedos, så vi kan få det. Handle ind til en ged og en parasol. Cremet jordbær til mig. Ja. Der skal estragon i den. Nu er vi endelig kommet ud fra den her butik og har handlet en hel del. Nu skal vi til at tømme, så vi kan komme hjem og få noget frokost og komme i vandet. Og parasoller. Vi er ved at lave pasta med kødsovs og den her gasgrill her. Den er farlig, så jeg har en ko, krabbet ko på. Jeg er bare lige ved at ride en kakkel op, for det er bare en ko. Og hvorfor er han det? Det er fordi, at han ikke kan lade være med at gøre det. Nej. Sådan, man. Og angreb og satte folk lige ved vinklet på. Jeg lige har fået den i panden. Den pisser vej. Vi er bange alle sammen. Nej. Jeg så den flyve ind i ruden, så jeg lagde mærke til dem i stedet for. Sad alle 80'en her. Ja, du smidt sten i hele lokumbøde der. Det blev helt badværelse, der fik vi sten ud af hele. Det blev bare, så er der sten over. Nej, okay, det var ikke så slemt. Dengang Lea hun tog det, dengang hun gjorde sådan her, så er det også bare... Sand, der bare røg ud. Har du skaller i dine frusser? Ja. Nissepis. Så skylder vi. Ah!
I can taste a banana. Det har været en mega lang dag, men en god dag. Udfyldt min one Christian a day. Now I will go in the bed. In the bed to sleep. Kan du vinke farvel? Klokken er 9:40, og alle i hytten er stået op. Vi skal ned på stranden lige om lidt om morgenbad. Så skal vi have noget morgenmad, og så tror jeg planen er, at vi går ind til den lille by, der ligger et eller andet sted her. Der er 26 grader. Det bliver 34 i dag. Vi ses senere. Hvor er vi på vej hen? Ind til Valras Plage, og vi skal gå vandkanten hele vejen ned. Fordi det er sommer. Jeg har den her på, fordi at jeg ikke fik min egen hat. Snart, tror vi. Ja. Vi har gået og gået og gået, og den bliver ved med at sige, at centrum er den vej. Slå os ned under et træ. Træ på en bænk. Alle sammen. Ja. Merci beaucoup. Merci. Au revoir. Du har bare en skælder. Så ved jeg bare, du render rundt med nær resten af ferien nu. Det gør jeg. Hvad synes du om det, Rasmus? Kildet, men det var godt. Nu har vi rene fødder, og nu har vi lige smidt vores rene fødder ned i nogle supersko. Jeg synes, det var rigtig fedt. Bortset fra, at de ved, lige mere sår. Skal vi råbe pikke sted? Ja. Vi har lige købt sko. Vi har lige købt sko og souvenirs til bedsteforældrene derhjemme. Og nu skal vi tage hjem af. Nu skal vi tage hjem af. Der er lang vej hjem. Det er som om, at vi altid glemmer lidt at spise frokost. Ja. Yeah. Men hvor er det? Jeg er heller ikke sulten. Ja. Jeg er sulten. Men jeg vil gerne have noget vand, faktisk. Lad os pakke af. Hvad var jeg? Rasmus vand. Ja, den er vejen. Kasper vand. Og Lea vand. Fuck, en stor crocs. Vi er vi er lige kommet hjem og nyder lige en iskold Faxe Kondi her oppe på terrasset, og nu skal vi have noget ædel hjemme. Så hvis vi kan nå det, så skal vi ind i poolen måske, eller så tager vi bare ned til havet. Det er frygteligt varmt at tage den tur der. Yes. Og jeg har fået sygt meget sol i ansigtet. Vi er på vej hen for at lave vand morgen gymnastik. Glæder du dig? Nej. Vi ligger ved poolen og skulle egentlig have været til morgengymnastik, men der er alt for mange mennesker nede i den pool. Så vi har bare dyppet os i en af de andre pools, og nu ligger vi og tager sol på et græsområde. Det larmer i hvert fald ret meget. Men så får vi noget musik til vores tagning. Så nu ligger vi her og beder den. Det gør Jette også. Jeg tror egentlig bare hele dagen, fordi vi vidste bare være ved poolen, ikke? Jo. Så der er ikke rigtig nogen planer. Jeg kan simpelthen ikke holde ud og ligge her. Det er ganske enkelt forfærdeligt. Jeg skal have noget brød. Thank you.
Vi skal til fest. Vi skal også se, om vi har nogle gode drinks herovre. Ligesom de havde på den anden campus med nogle armbånd. Ej, der er flot solnedgang. Eller flot ved farver i hvert fald. Ja. Det kunne man overhovedet ikke se. Ja. Hej! Hvad var det der? For pul af lort. Og du fik det på film den her gang. Sådan. Det er fucking irriterende. Det er mega stressende, sådan noget vej, der er fuld af buler. Jamen. Det har vi ikke i Danmark. Nej, i hvert fald ikke i Danmark. Ingen vejbuler. Og ingen bulervej. Kun i Frankrig. I Danmark, der har vi Fyn. Ja, Fyn er fint. Fyn er lort. Ligesom Mors. Vi har siddet for et drink, så vi har hørt noget fucking god musik. Og så købte den ikke lang tid, fordi det var meget lang kø derinde, så jeg skulle tiske lidt meget. Jeg var ikke så god til det der med huset, jeg prøvede. Jeg prøvede forgæves på at få Kasper til at rende hen til en flok piger hele aften. Og ved du hvad han gjorde? Far, skal du ikke gå med eller sådan noget? Far, far, far! Klokken er 22, og jeg er slet ikke filmet hele dagen, fordi at Rasmus har været syg. Det lyner og torden også mega meget her, men det er åbenbart bare noget, det skal her i Frankrig, når man er på campingferie. Så det tager vi med. Vi har egentlig bare lagt ude for hele dagen, og solet og vandet ved stranden og ud at handle, mens Rasmus han har fået det bedre. Det er ikke sket en skid, så... Hvad skal vi lave i dag? Vi skal ind til Bashir, og vi skal ind i Decathlon nu. Far han er bare helt oppe at køre over det. Han skal bare ind og købe det hele. Decathlon, og lige hun har fået købt en top og en bund bikini, og så har vi købt en fødselsgave til far, fordi at han har fødselsdag, så han får en toilettaske, og den er rigtig smart. Der er både spejl i alt muligt ting i tanken. Det er mega nice. Seriøst? Så den får lov til at bruge i stedet for sin plastikpose. Så skal vi ind i Bashir, og skal vi ind i noget, der hedder Polygon. Når vi har kigget på teltet, der er en hel masse telte herovre. Prøv at se. Helt masse telte. Ej, hvor er det. Hvis ikke du kan finde noget, så må jeg købe en fiskekasse til dig. Han bukser på, mand, din gris. Nu skal vi til Polygon, et eller andet center. Polygon? Og så skal Kasper kigge på sko og shorts.
nu må du ikke måske kaste op på dine fingre. Kan du vente op? Jeg tror, vi vil gå til at lyde, eller hvad? Skal vi rulle ned? Vi er lige kommet frem til Polygoncenteret. Vi har lige parkeret, og nu er vi ved at finde ud af, hvordan vi kommer op til selve centret. Hvad? Hvad sagde han? Sagde, at de kun har en gifter. Vi er inde i en tøj- og skobutik. Og hvor skal den have i? Er du også? I hullet, Kasper. Den skal udenover, bro. Nej. Jo, den skal så. Så Kasper fået følelsesgave. Jeg tror ikke helt, han forstod, hvad det var, jeg lavede. Dengang jeg sagde, han hele tiden skulle kigge efter noget. Men så kiggede han, og jeg betalte. Og så blev Kasper dame, hun blev helt... Hvad synes du? Jeg ved ikke, hvor lang tid, siden jeg er gået i t-shirt. Åh, de er så gode, dem der. Ja, sådan lidt. Skal vi købe en? Eller de derovre. Hvad er der den der? Så tager vi dem. Tag sådan en her. Vi er i en park inde i Frankrig. Bichir. Vi sidder lige ved et springvand og har det varmt. Kameramanden har styr på det, håber vi. Op mod Pariserhjulet, som ikke er der, som var der. Det er så sjovt at være her igen, fordi man bare kan genkende det, at man har været her og kan finde vej. Nu er vi bare op mod det Pariserhjul, som ikke er her alligevel, men som stod på kortet, at det var her. Det er søndag morgen, og Lars har fødselsdag. Og Lars og Jette er lige gået ned for at bade. Nu skal jeg hen og købe noget kage, hvis jeg kan få noget, og nogle flyt, så vi kan få noget morgenmad, og så skal drengene dække bord. Det er lidt spændende, om de har gjort det, når jeg kommer tilbage. Ellers må jeg jo gøre det. Jeg er kommet tilbage. Og drengene er stået op. Morgen. Og har dækket bord. Og jeg har købt kage. Og jeg har købt... Baguettes. Baguettes. I dag er det Lars fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig, jo, med dejlig chokolade og kager til. Tillykke, far. Der er kommet tre bord, altså. Ja. Lars er allerede ved at gøre sin gave i brug. Jamen, nu skal du bare ned i det. Jamen, så går han ind og finder vores tandbørste også og putter ned igen. Prøv at tage den op igen. Hold op, mand. Det er alt for mange, der bliver sindssygt ondt i. Vi havde pakket ind i fuckfingeren. Mig lige ved stod siden, så pakkede vi dem ind i fuckfingeren. Fordi jeg så skulle han vælge en af os. Og så rækker vi bare en fuckfinger i stedet for.
kun en skid. Vi skal ud og prøve sådan en vandaktivitet. Den der. Det bliver mega spændende og nøjeren på samme tid. Spændende. Ses derude. Vi har lige været inde ved det der Escape Location 34, fordi at vi ville prøve en sofa-båd i vandet, der kunne flyve en gang imellem. Kunne vi ikke? Jo. Nå. Så nu skal vi tilbage, hvor vi kom fra. Der kan vi. Ja, vi skal køre halvt så langt den her gang. Vi skal derhen nu, og så skal vi have det rigtige. Og så er det godt, Kasper og jeg, vi hentede bilen, så vi skal gå hele vejen tilbage igen. Nej, det er virkelig rart. Så nu er bilen bare lige der, i stedet for en kilometer og sådan noget den vej. Nu er vi på den rigtige strand, tror vi. Anden gang lykkens gang, men der er heller ikke flere gange, vi kan bruge, fordi der er kun to steder. Der er kun to steder, så hvis ikke det her, så tror jeg ikke, vi kan finde det. Vi håber. Ja. Men der er lige lidt langt ned til stranden herfra. Der er lige en god gåtur. En god gåtur, ja. Så vi er der snart, forhåbentlig. Ja. Vi er lige ved at prøve. Jeg ved ikke, om du kan zoome ind på den. Den grønne sofa dernede. En rund ting. Og den har vi siddet på og blevet trukket efter en speedbåd. Det var meget vildt. Fucking crazy. Og far han lige en dag, der skulle falde over bordet hver anden sekund. Ja. Vi er på vej hjem, og vi sad lige i kø, fordi der er sådan noget monster truck. En monster truck kø. Oh my god, det var et barn, der kørte det der. I swear to god. Så i det, jeg tror han var 7 eller sådan noget. Han kørte den der lastbil. Så var det bare hovedet, ikke? Ja, så var det. What the fuck? Nå, vi er ude af køen nu. Mit håndtaget har smittet sindssygt meget af. What the fuck? Vi har lige været nede ved stranden, og nu sidder jeg her i sofaen og ser Tour de France. Det er sådan sidste etape, og det er inde på Champs-Élysées, inde ved Triumfbuen, og Vingegaard har vundet det hele. Woohoo! Det er fucking sejt. Og så er han fra fucking Thy. Altså, kan det blive mere lokalt? Tænker jeg ikke. Men det er vores jævlig plæ! Præcis. Jamen, jeg er enig. Det er så fedt. Okay, kan vi stoppe med at råbe lige her? Jeg er på vej til Agde. Eller lige om lidt kører vi til Agde. Ja. Hvor vi skal ind og have frokost. Det samme sted, som vi fik frokost for 3 år siden, hvis vi kan finde det. Og så skal vi måske på en bådtur. Vi ved det ikke helt. Det kommer lige lidt an på, hvor varmt det er. Hvor lang tid tager det at køre ind? Halv time. Otherwise, it won't happen.
Nitro, som Kasper synes, vi skulle have. Rose og ananas. Oh my god, det kan du ikke holde til det der. Hvor er vi på vej hen, Rasmus? Spørg dig selv. Her ser vi Rasmus, der står lige parkering. Hold kæft, du skal ikke se. Sluk det kamera. Vi er taget ned til det der show, der er nede ved fællesområdet. Der er voice i aften, så det er sådan lidt forskelligt, om folk kan synge eller ikke kan synge. Lige før var der nogen, der ikke kunne synge. I baggrunden, der spiller de kongespil. Lige nu, der står jeg bare lige og kigger på de der deltagere i det der The Voice. Det lyder ikke alt for godt hver gang, men der har lige været fire piger, og de var elendige. Men de blev valgt af en. Jeg tror, det var medlidenhed. Det gik ikke særlig godt i hvert fald. Hej, vi klipper dig, hvor jeg tror. Ah, det tror jeg! Vi har lige været inde og handle i Kærsår til aftensmad. Og det er Rasmus og jeg, der skal lave aftensmad. Vi har bestemt os for at lave tortillas. Så nu er vi på vej hjem fra at have været ude at handle. Vi kører rundt på parkeringspladsen. Og skulle undgå at køre ind i en handybil. Vi klarede det. Der har været nogle skyer herovre, som ikke rigtig var skyer, fordi at så kom far og mor tilbage fra stranden af og sagde, at der var brand et eller andet sted. Hey, brænder! Og de der skyer der, det var så ikke skyer, det var røgskyer. Og nu er der lige kommet tre vandflyver lige hen over hovedet deres. Og det lignede, de ikke var mere end sådan 30-40 meter over hovedet deres. Så det hele det rystede. Men nu kan vi ikke høre dem længere. Nu må vi se, om de kommer igen. Deromme, det ryger. Jeg spiller en masse spil på arkademaskiner. Racerspil og zombieskydespil og sådan nogle ting og sager. Som han har ønsket sig i år, med dejlig chokolade og kager til. Kasper han har fødselsdag, og vi skal til at have fødselsdagsmorgenmad. Og så senere i dag skal vi ud til Cap de Agde Waterpark. Og det bliver sjovt. Det der, det er næsten det halvdige mod mig, rigtig meget smør i de der. Og så er den også der.
nede til sådan noget aquapark-agtig udendørs. Mit kamera ligger oppe i sådan en boks, så det er derfor, jeg lige bruger min telefon. Drengene er derude. Jeg har også været derude, og Jette har også været derude, men nu er vi inde på landet, fordi det er, man glider rundt over det hele. Så vi står bare herinde og holder øje med de andre. Vi er ude og i sådan noget badeland. Drengene er lige oppe og prøve en masse sådan nogle rutsjebaner, kæmpe rutsjebaner. Sådan med sådan en tip på-agtig. Sådan, at de, sådan en, så de flyver ud i, ud i vandet. Flyvhop hedder det. Og mig og Jette, vi sidder bare lige her under en parasol og kigger på folk, der hopper i vandet og leger og har det sjovt. Mens vi bare lige sidder i skyggen, fordi det er fucking varmt. Mor. Du er blevet brændt. Ja. Det er meget brændt derovre. Det er kun Kasper og mig, der gjorde det, fordi vi var ved at få pipalt bestand i de gamle badet. Ikke også Kasper? Mm. Far har bare været ligeglad. Han har bare gået og trådtet med sin store uldsokker. Slæbt op i sengen sammen med alle væggehjul og sådan noget. Jeg har spændt på den uldsokker i sengen, ja. Sengen? Hvad laver du? Ja, lukker det, ja. Ja, jeg er klam. Det var en på rabarberbarberbar. Og spise sammen med rabarberbarberbar på barne. Noget af rabarberbarber og stærke rabarberkage. Prøv at blande den der igen, og så tage dine tommelfingre. Nej, prøv her. Nej, for se, det kan jeg godt. Men prøv, du skal prøve at blande, så de ligger lige ud for hinanden, fordi så kan du gøre det her også. Nej, det kan jeg ikke. Så vil du være det, og så sker vi det. Nej, det sker for meget. Det er meget nemmere og meget. Nej, nu skal I bare tige stille og tage jeres kort op på hånden og melde det stik, I gerne vil have. Så. Okay! Ikke okay. Alt det pis. Nej, fuck det er pis. Endnu alt det, Rasmus. Dead on. Du siger det. Vi skal bade for sidste gang nu, fordi nu skal vi se hjem. Well. Og nu har det været dårligt vejr, det har regnet hele morgenen. Ja. Og lige nu der er det overskyet. Og der er, jeg har gået på, der er 24-25 grader eller sådan noget. Så det er ikke sådan vildt varmt. Og nu skal vi ned og bade. Ja. Fordi, hvorfor ikke?